Halløj, velkommen til Pizzacare. Jeg har tænkt mig at lave en survival server, og jeg vil gøre det sammen med Mathias eller Kanin99, som løber der. Ja. Ja, men vi vil gøre det her helt fra bunden, og vi har ikke nogen mods installeret, så ja. Yeah. Vi skal egentlig bare starte. I kender Mathias måske også som Space Snake. Ja. Oh god. Skal du dø, Andreas? Hvad? Nu skal du dø. Ikke slå grisene ihjel. Vi skal bruge dem. Jeg slår bare en af dem ihjel. Her. Lækker. Ja. Hey, stop og skub mig. Ja. Okay, så vi skal i gang. tror du ikke, det er proper effect sugar canes? Baby. Ja. Kan vi sætte home? Set home. Nej. Okay. Ja. I died. I do. Fuck. Hvor min ting? Ja. Hvor min ting? Shit. Ups. Gjort. Nå ja. Vi har monster på, så vi skal måske skynde os lidt. Nej, det var bare mig, der skrev kill kanin 9. Ja, men vi skal stadig skynde os lidt. Hvad er det der sugarcane? Dammit, det skulle jeg måske ikke have gjort. Der er pumpkins. Men ja, altså vi vil gøre det som man nu plejer at gøre. Sådan Ja. Jeg ved alt det der. Måske Ja. ikke. Så Har du nogle sugarcanes? nej, har jeg ikke. Eller er det der overhovedet? Nå ja. Vi skal i gang. Jeg har 4 wood. Ja. Ja, vent det, jeg skal lige pille lidt på lyden. Hvorfor kan jeg ikke høre noget? Kan du ikke høre noget? Nej. Bare det med. Fuck, blev mine ting af. I morgen skulle jeg hele tiden gå herind, men jeg er nødt til, for at det ikke lægger så meget, når jeg optager, så er jeg nødt til at have det på rimelig dårlige sådan. Nå, der er en ting, wow. Så ja. Retard. Jeg går hen og miner det kul, jeg er her. Ja, jeg kan ikke høre noget. Kan du godt høre mig? Ja, jeg kan bare ikke høre noget. Okay. Det hedder... Det råber de sikkert af mig. Det eneste jeg sådan, egentlig vil undskylde for, det er, hvis det lægger lidt. Det eneste jeg har undskyld for, er, at der er dårligt, at der ikke er nogen lyd. Optager du? Ja, Okay. jeg tager det. Jeg sagde jo, vi skulle optage det, gør jeg ikke? Jo, men det kan godt være, du kun mener mig. Jeg sagde vi. Ja, Hvad betyder vi? det er flot. Nej, det betyder det ikke, Andreas. Du skal tage dansk om igen.
Hey, bam, bam, bam. Got any grapes? Hvad? The man said no. I cake son. We only some lemonade. How about giving it a try? The duck said. How about no? Mærk. Benny Ja, waddle sådan der. away, wah. Benny waddle away, wah. Benny waddle away, wah. Benny waddle away. Oh my god, jeg har fundet det perfekte sted til et hus. Har du? Ja, det er mit. Held for det. Hvor? Jeg vil bare se det. Hvor? Au. Hvis du kan se den der afhængende side, der hvor der er intet under. Kan du se den? Hvad nej. Det er det perfekte sted til et hus, synes jeg. Det er sindssygt, det ser godt ud. Okay. Jeg kan i hvert fald virkelig godt lide det. Det er så mit crafting table. Ja, jeg tror det er smule. Jeg skal lige op på toppen af det, og så... Det er mørkt. Jeg har fakler, hvis det skulle være. Fuck dig. Vi er ret meget væk fra hinanden, fordi at... stop det der, please. Vi er ret meget væk fra hinanden, fordi at jeg ikke gider være sammen med ham så meget i det her, medmindre vi skal på eventyr eller noget. Så kan han også være spanden sammen med mig. Nå, det gik ikke det hop der. Nå. Det glæder ja. jeg mig til at se. Lige nu går jeg bare lidt rundt sådan. Jeg skal i gang med et hus, det skal jeg. Men jeg prøver at finde noget mere træ. Og det begynder at blive nat. Fedt. Så jeg kan altid bare grave mig ind i... Ja, gøre ligesom det her. Ja, men det vil jeg ikke. Det vil jeg heller ikke gøre. Jeg er ikke nogen kylling. Som dig. No. Wow, what the Jeg kan godt lide, at jeg sagde en kylling ligesom dig, og så wow, what the. Som om det var virkelig nær. Det er virkelig nær. Det lå irriterende, det lækker det her. Og ja, det må I virkelig undskylde. Nej, du vil ikke. Hvordan tror du manden Black 3 er? Det ved jeg ikke, men jeg glæder mig til at se den. Vi skal sådan ud og se den her i morgen. Søndag den, jeg tror... I morgen. Ja, søndag den 10. Søndag den i morgen. Ja, søndag den i morgen. Men søndag den 10. juni skal vi i biografen og se Men in Black 3. Ja. Det er fedt. Men jeg er virkelig fan af 1'eren og 2'eren, og jeg vil helt vildt gerne se 3'eren. Jeps. Og jeg var nødt til at genstarte min fucking Minecraft, på grund af fucking Jagtcast og deres 2D world. Samme her, jeg kunne simpelthen ikke, da jeg kom ind på serveren, det var bare sådan... Jeg sagde det, den ødelægger det hele. Jamen, det er sjovt nok at spille i 2D. Ja, når man kan se sin karakter. Ja. Som jeg ikke kunne. Det kunne jeg godt. Indtil videre er jeg nødt til at lave det op på toppen, i stedet for der, hvor jeg havde tænkt mig at lave mit hus. 7 FPS, det her det er virkelig dårligt der. Jeg har kun 70. Har du 70 FPS? Nej, det er ikke 70 ups. 20, lidt over, lidt under. Det er sgu da meget. Altså, forhold til mig. Og du har? Lige jeg kan godt lide, at vi snakker om... Ja, vi snakker om... fucking FPS og alt muligt. Ja. Ej, det er fordi, det er sådan tæt på de første gange, hvor vi optager, så... Ja, det er løgn. Det er fucking løgn. Nej, for du har ikke optaget særlig meget. Ej.
Jo, skal jeg vi- har. Jeg hader dig. Nu vil jeg ikke være din ven. Det var ondt. Sådan, nu er jeg i gang igen. Perfekt timing. Hvad? Ikke noget, det var bare min pickaxe, der gik i stykker perfekt. Okay, jeg tror, jeg bliver her i natten. Det er faktisk pænt hyggeligt. Igen. Hmm. Er du sikker på, at vi har monster på? Ja, jeg hørte et skelet, så... Nå, der er noget på. Nej. Lort. Jeg er nødt til at have 2. Need to kill some piggies. They're middies. Oh. Måske skulle jeg også lade. Jeg har så mange idéer til et hus. Det er utroligt. Okay. Det er det farligt. No shit. Kom her, Piggy. Creep. Piggy. Okay. Jeg hader bare, når man spawner så langt fra træer. Jeg har fundet mange. Sådan 9. What? Nej. Hvad var det? Nå, men hvad vil du kalde dine subscribers eller viewers? Hvad mener du? Hvad vil du kalde dem? Nå. Jokcast kalder dem Joknords. Nej, Slime det kalder gør dem de homies. faktisk. Jo, okay, men alligevel, det er faktisk deres hjemmeside, og så ind på deres hjemmeside. Men Nej, de hedder Joknords. Deres subscribers og Slyfox. De hedder homies. måske skal jeg kalde den pizza. Pizzabudbringer. Hmm. Jeg vil kalde dem Nakamas. Nakamas. Ja. Gæt hvorfor. Hvis du ikke kan gætte det, så smider jeg dig. Naga. Kommer jeg over til det. Hvad er det, jeg har set næsten 500. Jeg har set 11 episoder af. Aner det ikke. Af min yndlingsserie. Hvis du ikke ved det, så slår jeg det i dig. Hvis jeg ikke dør først. Hvor er den edderkop? Jeg kan høre den. Og Andreas, du svarer mig ikke på mit spørgsmål. jeg ved ikke. Det er det. Det har vi lige set fodbold og baseball af. Ja, okay. Men Tak. hvorfor så det navn? One Piece. Men Nej, jeg vil ikke kalde dem One Piece. nej, men hvorfor Nakamas. det Nakamas. ja, hvorfor det? Fordi det er crewmates på japansk, tror jeg, hvis det var. Eller i hvert fald venner i det hele taget. Crewmates. Hvor er du der? What the den der edderkop kan godt lide at klatre der. Hold da op. Du har taget. Du må undskylde mit sprog, men seriøst. I lava! Ja, oh shit. Og jeg har virkelig, jeg ved ikke, jeg er nødt til, ja, men jeg har en idé til mit hus i hvert fald. Det bliver bare mange spændende lava. Kan jeg også sige det. Hvorfor? Det får du se. Okay. Okay. Jeg pauser